Hvad sker der, YouTube? Jeg sidder herude i min baghave lige nu, og det er mig, Oscar. Jeg ved godt, det er lidt svært at se, fordi jeg har taget min forklædning på. Jeg er nemlig blevet ringet op af Fanta, og jeg har fået en mission. Og det er, at jeg skal fotobombe min kæledyr. Der er bare lige det lille problem. Det er, at jeg ikke har nogen Fanta-flaske. Men jeg ved, at min... Jeg ved, at mine forældre har købt en Fanta, men jeg tror ikke lige, at den var til mig. Nogle gange så må man godt være en lille smule fræk. Min plan er, at vi sniger os indenfor. Så vi skal prøve at snige os ind, uden at de lægger mærke til mig. Og det kan jeg sagtens finde ud af. Faktisk engang med spider, der snidede vi os rimelig meget. Vi snittede også grene og sådan noget. Så det kan jeg sagtens finde ud af. Der var lige en busk. Det kan godt være lidt farligt en gang imellem. Når man har lavet sig rullefald, så børster man lige skuldrene af. Det går ikke at være beskidt, når man skal snige sig. Far, jeg er lige i gang med at optage en video. Jeg gad. Okay. Jeg ved ikke rigtig, om jeg kan komme igennem der. Jeg ved ikke helt, hvad jeg gør. Det er en super god idé at kunne kamuflere sig, når man sniger sig. Det er skide godt. Fanta-flaske, uden at blive opdaget. Måske en lille smule, men stadigvæk. Nu skal vi bare finde min hund og min kat, og så skal vi prøve at finde fotobomben. Så det gør vi nu. Så, nu prøver vi lige dem her i stedet. Sæt hurtigt. Det er dygtigt. Så fik jeg fandt til fotobombet min woofer, og nu skal jeg fandt til fotobombe min miskat. Min miskat, den ligger lige der og sover. Bare sted. Jeg fandt til fotobombet begge mine dyr, min hund og min kat. I hvert fald tusind tak, fordi I så med alle sammen. Jeg håber, I nød at se videoen. Det var en lille smule svært at fotobombe min hund og min kat, men det lykkedes endelig, og jeg fik fat i en Fanta. Husk, at I også kan gå ind og Fanta fotobombe jeres kæledyr, og det kan I altså gøre inde på fanta.dk via telefonen, og så kan I altså lægge det op på Instagram bagefter med hashtag Fanta fotobombe. Og husk lige at tagge mig i jeres billeder også, så jeg lige kan gå ind og se dem. Og så skriv jeres kæledyr ned i kommentarfeltet, så ses vi i næste video. Tusind tak, fordi I så med. Vi ses. Peace out. Det kan også være, at det bare er brej.